Det ydre geologiske kredsløb. Det handler specielt om nedbrydning og transport og aflejring. Og for at bedre kunne forstå det her ydre geologiske kredsløb, så har vi fokus på noget, som hedder karstlandskaber. Når vi er færdige her, så skal vi kunne forklare processerne i det ydre geologiske kredsløb. Vi skal med to kemiforsøg vise, hvordan karstlandskaber nedbrydes. Og så skal vi kunne anvende vores viden om pH-værdi til at forklare, hvordan en svag syre kan nedbryde et helt landskab. Så her skal vi simpelthen trække på noget viden, vi har fra vores kemi. Her har vi det geologiske kredsløb, som vi jo egentlig godt kender og har arbejdet med før. Og det vi skal arbejde med nu her, det er jo kun det ydre. Og det er det, der ligger her oppe i toppen. Og de processer, som foregår i det ydre, det kalder man for, nu kan man næsten ikke se det, eksogene processer. Det, der foregår under jorden, det kalder man for endogene processer. Blandt andet så var de endogene processer, altså under jorden, det var det med, at sand for eksempel blev aflejret ude på havbunden og blev efterhånden trykket ned, og så gennemgår det simpelthen en forvandling, først blev det til sandsten, og det kan ende med at blive til granit helt over den anden side herovre. Nu er det så kun det ydre geologiske kredsløb, vi skaber med, altså de eksogene processer, og det er, som vi nævnte i starten, nedbrydning, transport og aflejring. Men hvorfor hedder det et karstlandskab? Det gør det af den simple grund, at der findes en region i Slovenien ved navn Karst. Og som I kan se på filmen her, så er det et sted i Slovenien, hvor der er nogle store kalkstens bjergarter, hvor i det er nogle store grotter og huler, altså drypstenshuler, som man her som turist kan komme og besøge. Og de er dannet ved, at vand i gennem mange tusind år har nedbrudt kalken. Karstlandskaber, de findes faktisk mange steder i verden, og de er karakteriseret ved huller, huler og underjordiske tunnelsystemer, hvor der kan løbe vand igennem. Og det er landskaber, som er dannet ved nedbrydelse af f.eks. kalk, og det kaldes for karstlandskab. Og det er derfor, vi skal arbejde med dem i forbindelse med det ydre geologiske kredsløb, fordi det handler jo om nedbrydning. Og karstlandskaber er nemlig et tydeligt tegn på, hvordan naturen den nedbrydes. Kalk er en blød bjergart, ligesom sandsten f.eks., i modsætning til granit, som er hård. Granit det nedbrydes også, men det går bare til meget længere tid end f.eks. kalk. Kalken her den er oprindeligt dannet i varmt hav med organismer, som har opbygget kalkskeletter eller koraller. Gennem tiden er kalken fra disse organismer aflejret et tykke lag på havbunden. Kalk nedbrydes kemisk af f.eks. vandets indhold af syre. Regnvandet optager CO2 fra atmosfæren, og på den måde dannes der carbonsyre. Og det er en svag syre, men den er stærk nok til gennem årene at nedbryde kalken. Og som I kan se på billedet herovre, så er det en masse fossiler af koraller og dyr, som har levet i Urehavet. Og for eksempel, så kan vi se her på ved Faxe Kalkbrud over syd for København, at der har man sådan en masse kalk i undergrunden, som man kan grave op, og det er 63 millioner år gammelt, eller det er 63 millioner år siden, det er dannet det her. Og i samme omgang er det vigtigt lige at sige, at det her Faxe Kalkbrud ikke er et karstlandskab, fordi det er ikke naturligt nedbrudt. Det er jo mennesket, der har gravet her og udvundet kalken, og på den måde ændret landskabet. Men hvis man for eksempel googler karstlandskab, så vil man finde en masse forskellige billeder af forskellige landskaber fra hele verden. Det er ikke altid, man ved, at man er i nærheden af et karstlandskab, men noget af det forunderlige ved de landskaber, det er, at det kan være nede i undergrunden, og fordi vandet har simpelthen fjernet nogle materialer igennem mange tusind år, så er det lige pludselig så er det noget, der kan styrte sammen. Og det kalder man et jordfaldshul. Og det skal vi lige prøve at se nogle andre eksempler på her. For eksempel i Guatemala i 2010, efter en orkan, hvor det havde regnet rigtig meget, så lige pludselig, bum, så var der 30 meter dybt hul midt i den her by. Og det var halvdelen af en tekstilfabrik, der pludselig forsvandt, plus 3 medarbejdere. Man kender også til et andet jordfaldshul, som godt nok ligger ude i vandet her, som ligger ved Belize, det er omkring Mexico i Mellemamerika. Og som man kan se her, så er det 300 meter i diameter og 124 meter dybt.
Så det har nok set voldsomt ud den dag, at taget, som man siger, støttede sammen, og det blev det store hul her. Og vi skal lige prøve at se en lille animationsfilm her fra, hvordan et sådan jordfaldshul det kan ske eller opstå. Og vi er til udgangspunkt i et eksempel fra Sydamerika, hvor man har sådan et kæmpe bjergmassiv her af sandsten, og der er også nogle store af de her jordfaldshuller. Men det handler om, det er, at regnvandet simpelthen trænger ned i det her sandsten, eller for eksempel kalksten. Og med tiden så laver det større og større sprækker og tager mere og mere af det materiale væk. Og det kan nede i bunden også skabe sådan et stort hulrum. Og jo større det bliver, jo mere vand kan der komme igennem, og jo hurtigere sker det. Og på et tidspunkt, så har det gravet så meget ud i det bjerg her, at taget, som man kan se her, simpelthen styrter sammen. Og så får man et kæmpemæssigt hul. Men blandt andet skal vi arbejde med de to landskaber, vi har her. Det blå hul i Belize og Phang Nga-bugten i Thailand, som også bliver kaldt for James Bond-øen, fordi den har været med i en James Bond-film på et tidspunkt. Og et af de her landskaber skal I vælge at arbejde med i forhold til det ydre geologiske kredsløb. Men inden da, så er der en opgave til jer her. I skal have styr på nogle af de begreber her. Og det er simpelthen nedbrydning, forvitring, erosion og transport og aflejringer og sedimenter. Og det er jo vigtigt, at I skal kunne forklare dem i forhold til det ydre geologiske kredsløb. Altså transport, det handler ikke om bustider, vel? Det handler selvfølgelig også om, at de her sedimenter, for eksempel, de skal transporteres væk. Så tag lige fat i Google, og så få lige googlet de her begreber, undersøgt, hvad det egentlig betyder for vitringer, erosion og sedimenter. Fordi så er I allerede godt på vej til at kunne forklare processerne i det ydre geologiske kredsløb. Og så kan vi bruge rigtig meget mere tid på at lave vores kemiforsøg og få dokumenteret vores resultater. Så det bliver bare en rigtig spændende dag.